er en ven. Han er en fyr, som vi kan lide, og med ham leger vi. Og med ham kan man aldrig vide, hvad der vil ske med os ude i hans sjove verden. Så tag hellere ud med os, så føl hans liv og færden. Kom nu med, vær nu med, helt derude, hvor verden ender. Kom med os jorden rundt, sammen med vores bedste venner. Du vil sikkert møde en masse dyr, og visse masse dyr. Vil du se en historie, så tag med klump ud på eventyr. Jeg kan ikke lide at sige farvel til gode venner. Men det er jo rart at vide, at man så snart skal se dem igen, ikke? Lad os se til motoren. Åh, jeg bliver rystet! Den går sørme fint. Det er en vældig god motor. Ja, men vi må hellere se at komme hen til roret. Skibet sejler. Jeg går. Vi glemte at lave en dør på den anden side. Giv mig lige saven. Ja. Tak. Der kan du se, den dør var ret vigtig. Lad os så se at komme afsted. Klump, du drejer roret højre, og vi sejler mod venstre. Det kan kun dreje til højre. Måske er det, fordi vi brugte et dørhængsel til roret. Nej, det går nok. Hold roret lige, ellers så sejler vi bare rundt. Ja, det er nok en god idé. Det er underligt, der kommer røg ud af begge skorstenene, og vi har kun udstødning til den ene. Der er nok noget, der brænder dernede. Åh, brænder! Åh! Og vores skib brænder! Åh nej, det brænder! Åh, det brænder! Ild! Åh, ild brænder! Lukkede min pibe. Gjorde du? Morsomt. Åh, de sejler fra os! Se den fine båd! Og se de smukke flag! Vi skal da også have et. Sådan her, ikke? Jo, men hvor skal vi finde et, og hvordan? Se der, Klump. Der ligger vores flag. God idé. Hov, mine bukser. Nej, hvor er det flot, vores nye flag. Synes du ikke også meget godt om vores nye flag, hva? Jo, det er ganske smukt. Tak. Alle tider, ja. Hey, kom ud og se. Kom ud og se. Se, der ligger altså et eller andet, der flyder rundt derude. Hurtigt, Bælle. Tag lige roret. Ja.
Og hold lige fast i mig, Klum, så prøver jeg for fat i den, ikke? Åh, ja, ja, kom, flat. Ja, nej, åh. Hold ud, Pingo. Ja! Hurtigt, Pelle, giv mig et redningsbælte. Jo, jo. Hopla! Vi har den! Vi har den! Se, der er et stykke papir inde i flasken. Hvordan får vi det ud af flasken? Hjælp! Min finger sidder fast. Kom, så hiver vi. Ja. Og der fik vi det ud. Se, det er et brev til dig, Klump. Det er fra mor. Kære Klump, jeg håber, du får dette brev. Pas godt på dig selv, for havet er farligt. Og husk at tage varmt tøj på om natten, for det er koldt. Masser af kærlige hilsner og et stort kys på din næse fra din mor. Det blæser op. Bølger. Man bliver søvnig. Hvad er det? Hvad er det der? En tyfon. Og den kommer lige mod os. Ja, jeg er altså ikke helt sikker, at det er morsomt. Man bliver helt svimmel. Det er en karusel. Det kilder i maven. Prøv at se. Det var bare roligt. Det var da bare en lille tornado, der lige kom forbi. En tornado er da farlig, men hvis den er væk nu, så vil jeg vække mig til at sove igen. Ha' det nu godt, alle sammen. Sydpå, jeg... Jeg har det ikke så godt. Se, vores kaptajn, han har det ikke så godt. Kaptajn, fortæl os om dine eventyr. Vores kaptajn er vist for dårlig nu til at fortælle. Sig mig, hvad er det for en tegning, du har der? Et anker. Et anker til en båd. Sådan et skal vi da også have. Pelle, giv mig noget værktøj. Ja. Sådan. Ja. Ved I, hvad man bruger et anker til? Sådan, så er det færdigt.
Lad os se, om det dur. Se, det flyder. Jeg tror ikke, det dur. Et anker skal jo laves af jern. Jamen, så er det, at det synker til bunds. Det her duer altså ikke til noget. Men lad os bare sejle. Oj, folkens, land i sigte. Lad mig se. Hvad er det? Oj, jeg kan se små huse og bakker. Ligesom derhjemme. Ej, jeg tror, vi er hjemme igen. Se, hvem der kommer der. Det er vores venner. Hurra! Hej, goddags, goddags. Jeg kommer straks tilbage. Jeg skal lige hjem og sige dags til min mor. Hej, mor! Rasmus Klump, din skat. Dejligt, du er kommet hjem. Nu skal du have et kys og masser af pandekager. Tak skal du have, mor. Farvel, Klump. Vi ses. Hej, venner. Vi stikker til søs igen. Farvel så længe. Pas på, at ankeret det ikke falder i vandet, når du skubber fra, ikke også? Nå, hvad? Au. Nu skal vi ud i den store verden.